huske, da det kom. Tyske nazister. Hvor var du, da folkeopstanden brød ud? Lamme på tronen. Nu skal du se, hvad far har købt til dig. Elsker. Jeg ved ikke, hvor længe jeg kan holde til det her. Jeg mødte en kvinde i går. Hun er ikke nogen, du skal blande dig i. Du skal ikke være bange på samme tid. Jeg vil det. Karl-Heinz Hoffmann, Gestapo-chefen. Lamme? Ich mache Ihnen einen Vorschlag. Sie fahren nach Schweden und bleiben dort, bis der Krieg zu Ende ist. Hoffmann er lige udnævnt dig til at være tyskernes fjende nummer et. Jeg har fundet stikkeren. Hun skal likvideres øjeblikkeligt. Men jeg skyder ikke kvinder. Med en gruppe underlagt Special Forces, du gør, som du får besked på. Gilbert og fru Lorentzen var tyske modstandsfolk. Hvorfor så er det? De optrækker det hele. Kom nu væk fra satan! Vi finder dem, vi vil gå efter, og så går vi efter dem. Og det er lige startet.